Hvorfor står du der? Jeg bor her. Vi plejer ikke at snakke om, hvis skyld det er, at I ikke kan blive gravid. Men det er Jens skyld, kan jeg forstå. 8 timers lysterapi. Der er rigtig sol ud i virkeligheden. Ja. Oh, hej. Hej. Jeg tror ikke, vi har nogen med det der golfudstyr. Har du røget? Nej. Kan du så se, at få lagt den nederdel op? Ej, hej, hej. Der har vi den. Ej, jo. Hende, så velkommen til Bagny, Østersøens legeplads for voksne. Bollerummet, det ligger nede i kælderen, og badekåberne, de hænger i garderobeskabet, og der kan I også hænge jeres blufærdighed. Skål. Ja, for fanden, skål. Er du København? Mm. Cool. Jeg er også fra København. Hvorhenne? Lidt uden for København. Ja, hvor? Undi. Jeg forstår ikke, at vi også engang har været så unge, fast i kødet. Jeg har. Du har altid været sådan lidt slet i det. Har du aldrig bare et lille stik af længsel efter noget andet end det her? Du har været med utro, Adam. I en svingerklub. Kærligheden er en redningsvest, jo. Ikke en spændende tryk. Problemet er bare, at begge dele strammer helt afsindigt. Lykke er noget, man skaber, Adam. Det er ikke noget, der findes derude et eller andet sted, hvor du lige har glemt at kigge.